var en overraskelse med. Jeg hedder Steffen Bendt Pedersen. Jeg er konsulent i DGI Dans og Musik. Her er Danseforeningen. Bevægelsesglæde. I DGI, der ønsker vi hvert eneste år at hædre en danseforening, som gør noget helt særligt. Årets Danseforening DGI 2020 er Foreningen Bevægelsesglæde. Bevægelsesglæde er en forening for børn, unge og voksne med særlige behov, udviklingshandicap og generelle indlæringsvanskeligheder. Jeg valgte at indstille Bevægelsesglæde, fordi at jeg synes, vi er en flok kvinder, der virkelig kæmper for den her målgruppe, som bare rigtig gerne vil den her målgruppe, og vi synes, de er så fantastiske, vores danser. Jamen, jeg synes, det er en kæmpe anerkendelse, og det er meget rørende faktisk at få sådan nogle... Altså, der er sådan nogen, som synes, at det er betydningsfuldt, det vi laver. Så jeg synes, det er et kæmpe skulderklap, og noget, man bliver vildt glad over og rørt over. Det vil vi lune os ved at være stolte over.